Thunderbolts er måske den bedste film, jeg nogensinde har set. Og nej, det er gas. Jeg har faktisk set Thunderbolts, og det vil jeg fortælle lidt mere om senere i udsendelsen. Den er sådan set udmærket. Men det er ikke den bedste film, jeg nogensinde har set. Dagens afsnit har ikke en stor forkromet anmeldelse. Den vil beskæftige sig med et par nyheder. Og så vil jeg snakke lidt om de forskellige ting, jeg har set på det seneste. Så vil den handle om de par ting, som jeg har set på det seneste på den lille skærm. Men først en jingle. Mass. Film. Og nu til nyhederne. Den første nyhed er, at instruktøren og manuskriptforfatteren James Foley er død. Og er James Foley en person, der er vigtig at kende? Nej, det er det faktisk ikke. James Foley er på mange måder lidt uinteressant. I hvert fald, hvis man er filmnørd og ikke kender ham sådan personligt. James Foley var en håndværker. Forstået på den måde, at han leverede et sikkert produkt, og derfor så havde han konstant arbejde i Hollywood. Han har lavet nogle film med store skuespillere, han har lavet en del tv, også prestige-tv, og han har skrevet nogle gode manuskripter. Men han er ikke nogen auteur, han er ikke nogen specielt interessant person. Han har dog én film i sin filmografi, som gør, at jeg synes, han skal nævnes. Og det er simpelthen bare for at udbrede kendskabet til den her film, som jeg har en formodning om, at mange ikke har set. Filmen hedder Glengarry Glen Ross, og handler om en række sælgere i et firma, der sælger, jeg tror det er timeshare-lejligheder, eller noget i den stil til pensionister. Og det er egentlig en scam, de har gang i. Deres job er at narre penge ud af godtroende pensionister. Og filmen følger dem en dag, hvor deres job er på spil. Hvis de ikke når en bestemt salgskvota, så bliver de fyret. Og filmen er et fantastisk studie i de her sælgers følelse af mandighed, og hvordan alderen, fordi nogle af de her sælgere, de er ved at være godt op i årene, hvordan den her fyring bliver et metafor, eller hvad man skal sige, for døden, der nærmer sig, og ungdommen, der bider dem i haserne og skubber dem ud over kanten. Den er befolket af fantastiske skuespillere. I flæng kan nævnes Al Pacino, Ed Harris, Jack Lemmon, Kevin Spacey, før vi vidste, han var klam, og Alan Arkin. Alle sammen spiller noget af det bedste skuespil, de nogensinde har spillet. Manuskriptet er så fuld af citerbare dialog, citerbare replikker, at det simpelthen er en fryd at se de her skuespillere dykke ned i det her materiale, hvor der er så meget guld at hente for dem. Mest berømt er Alec Baldwin, som spiller en supersælger, der kommer for at skræmme/motivere dem til at sælge. Han har en 9 minutter lang dialog, hvor han fortæller dem, at hvis de ikke kan klare det her, så er de simpelthen svage, ligegyldige mennesker, fordi hvis man skal sælge, så skal man have balls of brass. I kan lige høre et eksempel på den her. Get mad, you son of a bitches! Get mad! You know what it takes to sell real estate? It takes brass balls to sell real estate. Go and do likewise, gents. The money's out there. You pick it up, it's yours. You don't, I got no sympathy for you. You want to go out on those sits tonight and close, it's yours. Not, you're going to be shining my shoes. And you know what you'll be saying? Bunch of losers sitting around in the bar. Oh, yeah, I used to be a salesman. It's a tough racket. Der er nok flere af jer derude, selvom I ikke har set filmen, der har hørt noget af den her monolog før. Og det er fordi, at selvom filmen måske ikke er den mest sete film, så har den her monolog især en tendens til at gå viralt en gang imellem. Så hvis I ikke allerede har hørt den i jeres feed, set den på YouTube, eller set klip fra den på Instagram eller TikTok, jamen så er det bare fordi, I har været uheldige, for den skal nok dukke op på et tidspunkt. Men filmen er altså mere end bare
dens virale potentiale. Den er baseret på et skuespil, og den er et sandt mesterværk. Det andet dødsfald, vi lige skal runde, det er manuskriptforfatteren og instruktøren Robert Benton. Også en manuskriptforfatter og instruktør, der har arbejdet rigtig mange år i Hollywood. Også lidt af en håndværker. Og grunden til, at jeg gerne vil nævne ham, det er især på grund af en film, som han har været med til at skrive. Han skrev nemlig manuskriptet sammen med en anden til filmen Bonnie og Clyde. Og til dem, der ikke ved, hvem Bonnie og Clyde er, hvis der skulle være nogle unge lyttere derude, så Bonnie og Clyde var et berømt forbryderpar. En mand og en kvinde, der hærgede igennem Midtvesten tilbage i 30'erne og begik røverier og mord. Og blev sådan lidt nogle kultfigurer, både mens de levede, fordi at pressen elskede at skrive om dem på samme måde, som mange af de kendte gangster blev myter, også mens de levede. Og især bagefter er de ligesom blevet et symbol på den mytiske, lovløse kærlighed. Deres rigtige historie er både voldelig og trist og fuld af rigtig mange ubehageligheder. Selvfølgelig er den det. Og selvom filmen bryder med nogle af myterne, så er det umuligt at se en film, som har Warren Beatty og Faye Dunaway i hovedrollen på det tidspunkt, hvor de nok var nogle af de smukkeste mennesker i filmen. På det tidspunkt, hvor de blev kæmpe stjerner og ikke ligesom blive ramt af den her mytiske stemning. Men det er en virkelig fantastisk film, og den indvarslede en æra i Hollywood, som bliver kaldt New Hollywood, hvor instruktørerne gik fra at være anonyme håndværkere til at være stjerner, hvis navn kunne sælge film. En sidste nyhed. Der er fremdrift i forhold til planerne om at lave et fælles nordisk streaming-alternativ til de store amerikanske firmaer, Netflix osv. En platform, som skal kunne promovere og udbrede nordisk indhold, nordisk dokumentar, nordisk børnefjernsyn, nordiske film, nordiske serier. Og en tid, hvor branchen er i krise, den amerikanske filmbranche er i krise, og det smitter af på den danske branche, fordi det gør, at de bruger færre penge på at producere ting i Danmark, og i resten af Norden, for den sags skyld. Så synes jeg, det er rigtig vigtigt, at vi i Norden og i Europa prøver at styrke vores kulturproduktion. Hvis vi ikke dyrker det, og hvis vi ikke nærer det, så syner det hen. Så jeg håber, det bliver en platform, der får nogle muskler i form af noget økonomi, både til at markedsføre sig, men også til at producere egne ting, især inden for genre-tv, genre-film, genre-serier, fordi det er noget, vi ikke er så stærke til i Danmark i hvert fald. De er lidt bedre til det i Sverige i hvert fald, når det handler om kriminalserier. Men jeg synes, det kunne være interessant, hvis der kom mere danskproduceret genreindhold. Selvom, det skal siges, det er blevet bedre. Men det er early days i forhold til det her. Lige nu er det noget, man snakker om på ministerniveau, var jeg ved at sige, men i hvert fald de forskellige nordiske regeringer imellem. Så hvor det lander, det er ikke til at sige, men det er i hvert fald gode nyheder, at der er fremrykning på det, mener jeg. Så vil jeg til sidst snakke lidt om de forskellige ting, jeg har set på det seneste, uden at det bliver de helt store forkromede anmeldelser, men måske mere en lille guide til nogle film og noget tv, som man kunne kaste sig over. Det første, jeg vil nævne, det er en Apple Plus-serie, som hedder Friends and Neighbors med Jon Hamm i hovedrollen. Serien handler om en hedgefund manager, der bliver fyret og mister adgangen til alle sine penge. Det sker samtidig med, at han har selvfølgelig et meget højt forbrug, og han har en ekskone, han skal forsørge. Og i stedet for at erkende og indrømme, hvad det er, der er sket, så begynder han i stedet for at røve sine andre rige naboer. Det er ikke stor seriekunst. Det er slet ikke det bedste, der er lige nu, men der var alligevel noget ved serien, især Jon Hamm skuespil, der fik mig til at hænge, og jeg har set omkring 5 afsnit. Er det
den serie, jeg vil anbefale allermest. Nej, men det er et fint sådan drama med lidt humor, og nogle gange, så er det bare lige det, man har brug for at se på en kedelig mandag. Så hvis du har Apple Plus, godt kan lide John Hamm, godt kan lide sådan et klassisk lidt soapy drama, jamen så er Friends and Neighbors sådan set et udmærket bud. Det andet, jeg har set, som jeg gerne vil nævne, det er filmen Thunderbolts, Marvel-filmen Thunderbolts, som jeg var i biografen at se. Jeg synes måske ikke, at den er helt interessant nok til at lave en stor forkromet anmeldelse, men jeg var ganske godt underholdt. Det er klart et fremskridt i forhold til meget af det, Marvel har præsenteret os for de sidste efterhånden mange år. Jeg, ligesom så mange andre, har virkelig kunnet mærke den her superhero-fatigue, der bliver talt om. Især mange Marvels film har efterladt mig fuldstændig kold de sidste mange år. Thunderbolts var ikke et frisk pust, men en svalende brise midt i alt det CGI-helvede og ligegyldighed, som Marvel har lavet de sidste mange år. Der er en del af filmen, meget mere end vi har været vant til, der ser ud som om det er skudt på locations og ikke foran green screens og blue screens på en parkeringsplads i Toronto. Der er nogle karakterer, som man i hvert fald føler nok for til, at man hænger med hele vejen igennem. Og der er en skurk-antihelt, som faktisk er lidt interessant. I hvert fald inden for den her ramme af en superheltefilm. Den anden film, jeg har været i biografen at se, det er en lidt trashy actionfilm. En sequel til filmen The Accountant. Og den hedder sjov nok The Accountant 2, eller The Accountant i anden potens. Filmens hovedroller spilles af Ben Affleck som en autistisk bogholder, super elite soldat, og hans bror, der ligeledes er en dræbermaskine, men er noget mere udadvendt på sin egen mærkelige måde. Filmen er ikke noget særligt. Actionscenerne er sådan set relativt ligegyldige. Historien er sådan som taget ud af en skabelon. Men det, der gør filmen hyggelig, fordi jeg vil faktisk kalde det her for en hyggelig film, på trods af, at folk bliver skudt til højre og venstre, og den handler om kidnapning af børn og alle mulige forfærdelige ting. Men det er faktisk en hyggelig film at se. Fordi der, hvor filmen absolut lever, det er, når Ben Affleck og Jon Bernthal, de er sammen på lærred. De spiller brødre, og det er både sjovt og lidt rørende og virkelig underholdende at se dem hygge sig sammen. Og heldigvis så virker det til, at de under produktionen eller i manuskriptfasen, eller hvornår det nu er sket, har opdaget, at det var faktisk der guldet lå, og ikke så meget i den generiske actionhistorie og ildkampene. Så filmen tager lige et break midtvejs igennem, og giver os nogle scener, hvor Ben Affleck og Jon Bernthal bare hygger sig og går på bar og drikker øl og skændes og småslås. Hvis man ikke er stor fan af dårlige actionfilm, så bare vent til den kommer på noget streaming. Men det er faktisk en film, som man bliver sådan i godt humør af at se. Så den kan godt bruges en lørdag aften, eller måske en søndag eftermiddag, hvor man har lidt tømmermænd, og egentlig bare vil være i et godt selskab med nogle filmstjerner med god kemi. Det er alt, jeg har i denne uge. Den her uge var et forsøg på at lave noget lidt mere loose, hvor jeg ikke har skrevet så meget ned, hvor jeg winger den lidt mere, og forhåbentlig er det også blevet ganske underholdende for dem af jer, der lytter med. I skulle bare se, hvordan min tidslinje ser ud, før jeg har klippet alle pauserne ud, fordi der er rigtig mange tænkepauser undervejs, som jeg har klippet væk. Så hvis der er nogen, der gerne vil give noget feedback, dem af jer, der kender mig, det har jeg en teori om, at de fleste af mine lyttere gør nu, så skriv til mig, og fortæl mig, hvad I synes om det her lidt mere loosey-goosey format, og om det er noget, jeg skal blive ved med. I næste uge bliver det igen en anmeldelse, og det bliver nok lidt mere skrevet, men måske vil jeg prøve at inkorporere noget af det her lidt mere loose indhold, som jeg har gang i. Og nu har jeg sagt loose rigtig mange gange, det må jeg undskylde. Abonner, giv den et like eller stjerner, eller hvad det nu er, man gør i podcast-appen, så der er flere, der kan opdage den. Selvfølgelig vil jeg gerne have flere lyttere også, selvom at det ikke er perfekt endnu.
Men I må have det godt. Vi høres ved. Hej hej.